Hej og velkommen til. Det er Fatima Lorene her. Jeg går lige live på Facebook, så vi lige har den der også. Sådan der. Så har vi den også inde på Facebook. Hej, det er Fatima Louine her. Jeg vil egentlig bare lige sige godt nytår. Og så vil jeg snakke lidt om det her kort, jeg har lavet. Det er lidt utydeligt her, men jeg kommer til at lægge den op med at dele min skærm. Der er to sider på det her kort, og det er den ene side, der står der noget om organerne, hvor de ligger i ansigtet. Og den anden side er en opskrift til enten en massage, man kan give sig selv i ansigtet, enten bare med fingrene, som er rigtig dejligt, eller med det, der hedder en gua sha-sten. En gua sha-sten er sådan et kinesisk værktøj, man egentlig bruger som massage. Og det, der sker, når man kører den her dims, den her sten, det her der jadesten, når man ligesom gnider den på huden, så sker der det, der hedder et chi flow, det vil sige, du får blod og din energi til at flyde, så der kommer noget cirkulation i vævet. Og det er rigtig fint, og hvad hedder det, også massere de punkter, som der ligger på kortet. Det kommer jeg til at forklare lige om lidt. Den her gua sha-sten er den, jeg egentlig bedst kan lide, og det er, fordi den er formet som en fisk, hvilket jo selvfølgelig er meget sjovt, men så har den også de her to spidser, og det, man kan bruge spidserne til, det er at holde på et punkt. For eksempel det her punkt, der er et blærepunkt, der kan man, jeg kommer til at beskrive det lidt tydeligere, men der kan man lige lægge halen ind her og holde, og så får man stimuleret hele det, der hedder blæremedianen, som er alt væsken, hvis du for eksempel har, hvad hedder det, sådan en væskeansamling under øjnene eller andre steder. Det er en gua sha-sten. I princippet kan du også godt bruge hvad som helst. Nu sidder jeg ikke lige med noget her, men du kan faktisk godt bruge et låg fra et syltetøjslåg, fordi det, du skal bruge, det er noget, der ligesom kan stimulere hele vævet. Nu, det her er jo et lækkert produkt og en dejlig sten, og der er en masse god energi i den her. Men det er bare for at sige, at man kan også godt bruge en ske, for eksempel, hvor du ligesom så bruger den som skrabemetode. Og det er jo ikke, fordi du skal skrabe huden til blods, eller du får blå mærker. Det er egentlig et blødt, bevægeligt skrab, du laver. Okay, jeg prøver lige at dele min skærm her, så I lige kan se kortet. Og de her kort, det er altså nogle, jeg har lavet for ret lang tid siden. Men altså, de er stadigvæk rigtig, rigtig gode. Eller det er et godt kort. Det koster 10 kroner for et kort, hvis man vil have sådan et. Og ellers så kan man jo tage et screenshot af det her billede, hvis man egentlig bare lige vil have det på sin computer. Godt, men det her er sådan set det, der er på første side af kortet. Og vi har leverområdet herinde mellem øjenbrynene og galleblæremedianen. Den ligger herude ved yderkanten af dit øjebryn. Det betyder, hvis du har issues med leveren, hvis du har issues med galleblæren, det kan være for eksempel være natteblind, synsforstyrrelser, problemer med øjnene af enhver slags, hovedpiner, stress, så er det faktisk rigtig godt at massere her imellem og op langs brynet og ned til, hvad skal man sige, kanten af brynet, hvor der ligger rigtig godt galdebær på. Og du kan mærke det, man er øm
Altså hvis du lige har en lille et eller andet lille pind eller en lille tændstik eller noget, så kan du lige, eller bruge fingeren, så kan man mærke lige der, hvor selve øjenbrynsknoglen slutter, der ligger et lille hul, og det hul, det er altså det her galdeblærepunkt. Og ellers så kan man massere enten med sin gua sha sten eller med fingrene her imellem brynene. Milten, det er øjenlåget, så hvis du har hævet øjenlåg, røde øjenlåg, altså sådan tørre øjenlåg, altså noget omkring øjenlågen, så virker som en ubalance, så det er altså milten, du skal kigge på, og det er altså din fordøjelse. Det er det første led i fordøjelsen. Det første led er selvfølgelig munden, fordi det er der, spytkirtlerne allerede går i gang. Men når vi kommer ned omkring organ, plan, så er milten ligesom inden det ryger i mavesækken. Så skal den lige en tur forbi milten. Og milten, hvad skal man sige, den finproducerer, så den tager alle vitaminerne, den tager alt næringen, den tager alt det, den skal bruge til at lave næring i kroppen og til at lave blod. Så det er sådan en ret vigtig ting. Milten kan godt være meget sådan sensitiv hos nogen, og for nogle af jer, der har for eksempel laktoseintolerancer og glutenintolerancer eller allergier, så vil I nok have en lidt sartere milt. Det vil sige, at den ikke rigtig kan klare for meget ja, mælkeprodukter, hvede og det, der hedder slimet mad, altså ost og altså sådan, mælk kan blive sådan slimet i det. Så skal man prøve at holde sig mere til klar mad, altså klar supper og hvad hedder det? Ja, generelt holde sig lidt væk fra for meget mælkeprodukt. Det er meget kort sagt det her. Det har jo taget mig over 4 år at lære kinesisk medicin og lære om alle organer, så det er meget kort fortalt det her. Hvis man har nogle issues med nogle af de her organer, så vil jeg helt klart anbefale, at man selvfølgelig kan man gå til lægen, eller finde sig en rigtig dygtig akupunktør. Man må selvfølgelig også godt kontakte mig, så kan jeg også gennemgå diagnostikken, sådan, så man får den mere specifikt og personligt. Så det er bare sådan en hurtig gennemgang, den her. Så har vi nyrerne, det ligger sådan under øjet her, hvor pilen ligesom peger hen, så under øjet, det er nyrerne. Er man mørk under øjnene, har man poser under øjnene, tørhed, andre ting, man tænker er ubalancer. Så vil det være nyrerne, man skal kigge på. Og der er det rigtig vigtigt for nyrerne. Selvfølgelig drikker man en masse vand, men også rigtig vigtigt at spise varm mad. Og det er både for milt og nyre, det er de to organer, der ligesom elsker varme, og maveregionen også. Men man skal tænke i kinesisk medicin, der mener man, at varm mad er det bedste, fordi det går direkte ned i organerne, og man behøver ikke at skulle varme maden op. Det vil sige, hvis man spiser en smoothie eller noget kold yoghurt til morgenmad, jamen så skal kroppen bruge en masse energi på at varme det op, inden den kan fordøje. Hvor hvis du spiser stuetemperaturmad eller varmere, jamen så skal kroppen ikke bruge lige så meget energi på at varme det op. Så det er bedre for fordøjelsen. Så det man kan gøre her under øjnene, det er jo et meget sart område. Hvis du bruger fingrene, jamen så er der ikke så meget chance for, at du kan gøre skade. Hvis du bruger din gua sha sten for voldsomt, så kan du altså godt få blå mærker. Så brug en olie generelt i hele ansigtet, men særligt her under øjnene, da man har meget, meget fin hud her. Så der skal man ikke trykke for hårdt, men man må godt sidde og massere stille og roligt, og det kan man snildt gøre en 30-40 gange. Og vi vil gerne have den ud af, og det skal jeg fortælle lige om lidt, når vi kommer til den anden side af kortet. Maven ligger lige herinde, altså så vi har selve nyrerne under øjet her på den bløde hud, og lige her har vi mavemedianen, der sådan set starter. Så der vil man også kunne se, hvis der er tørhed, blemager, røde pletter, noget andet, mørke, hulhed, så vil der være noget omkring maven, man skal holde øje med. Så har vi tippen af næsen, det er hjertet. Og der vil vi jo selvfølgelig gerne have en naturlig hud her, altså en hvad skal man sige, en lidt fin pondus. Der må godt være altså ikke for hård og ikke for blød, og der må godt ligesom være en god hudfarve, afhængig af hvilken hudtone du har. Så skal den sådan se sund ud. Så der må ikke være for mørk, og den må ikke være for rød. Fordi så er det fordi, du skal til at ændre noget i din kost eller i din hvad skal man sige, din livsstil. Så hjertet er jo selvfølgelig et meget, meget sensibelt sted. Det er også et meget smukt sted. Vi kan gå meget ind omkring energien i hjertet.
og det spirituelle, men i dag holder jeg mig lidt til det fysiske. Hvis man har for eksempel en rød næsetip, så skal man passe på med at drikke for meget alkohol og spise spicy food, altså chili og den slags, fordi det sætter altså hjertefrekvensen lidt højere i gang. Så har vi her under næsen, det er det sted, der hedder philtrum, og det er det sted, hvor uterus, prostata, hvor man kan se, hvad skal man sige, de reproduktive organer, om der er noget her. Hvis man for eksempel er i fertilitetsbehandlinger, eller hvis man har haft kejsersnit eller andre problemer i underlivet, jamen, så vil man typisk kunne se noget omkring det her område. Det kan også være gamle operationer osv. Men det er altså her, man ser fertiliteten, de reproduktive organer her under næsen, mellem læberne og næsen, det hedder philtrum, lige her, hvor jeg holder mine fingre. Jeg kan også lige vise det her med pilen, det er altså lige her. Det er ikke altid, man lige kan se mit billede, når jeg deler skærmen nemlig. Godt, så har vi tyndtarmen, som ligger ved overlæben. Det er hele tyndtarmsområdet, og tyktarmsområdet ligger ved underlæben. Og der vil man også kunne se ubalancer. Nogle er meget mørke, så hvor de nærmest har en streg rundt om munden. Der kan være tørhed, der kan være rødme, man kan være hvid. Altså, der kan være forskellige ubalancer, man også kan kigge på. Men det er altså de organer, man sådan set kigger på. Og i kinesisk medicin kigger man altid på yin og yang-energien, så det er ikke kun en ubalance i tyndtarm for eksempel, så vil man altid gå ind og se, hvor kommer den fra? Er det en yang-ubalance, en yin-ubalance? Er der for meget varme, for lidt varme? Hvad er problemet? Så, og det vil jo være isoleret for den enkelte, hvad det så ligesom er i forhold til ens konstitution og andre ting. Så her nede på nedre kind, der har vi lungeområdet, og der vil vi jo gerne også igen have en god pondus i huden, en god blødhed, hvad hedder det, helst ikke for hul og helst ikke for mange linjer, da det er et stresstegn. Hvis man er hul eller har mange linjer her, så skal man til at leve lidt langsommere, trække vejret lidt dybere, tage sig god tid til tingene, så man ikke stresser igennem livet, men man ligesom når at holde pauser. Det er så nøgleordet i det her tema, det er at holde pauser. Og det er fordi, det i kinesisk medicin ligger lungen, organet under det element, der hedder metalelementet, som er et meget perfektionistisk element, og som gør, at vi oftest glemmer at holde de her pauser. Så hernede ved kæben har vi leveren, leverområdet for ansigtet i ansigtslæsningens teori. Og ja, altså der er igen nogle pile her, som peger den vej mod lymfesystemet. Det kommer jeg til at vise om lidt. Så har vi hernede ved kravebenet, vi har et nyrepunkt, der ligger lige her, og så har vi også lymferne her. Så det var bare lige sådan en kort gennemgang af de her organer, som er repræsenteret i ansigtet. Nu går jeg lige videre til den anden side af kortet, som er her. Og det her, den her side er, hvis man gerne vil give sig selv en ansigtsmassage eller en guasha-behandling, så kan man bruge det her kort. Og jeg har lavet det sådan, så man starter oppefra og ned. Man kan bruge igen, man kan bruge sine fingre, man kan bruge en ske, et syltetøjslåg, eller man kan bruge sin guasha-sten. Jeg har cirka 5 tilbage af den her, hvis man vil købe en. De koster 300 kroner. Det er jadesten, det siges at være en hjertesten, og det er sådan meget, meget kinesisk med jade. Man er vel kineser i sjælen. Godt, men den her bruger jeg selv personligt, og der gør jeg det, at jeg trækker, altså så den vej, pilen ligesom peger, trækker jeg nedad. Og det er fordi, vi har lymfer, der ligger lige her ved ørerne. Så har vi lymfer ved kravbenet også. Så derfor vil vi gerne ligesom have skubbet alle giftstofferne den vej ud, sådan så der ligesom kommer en god udrensning i de her forskellige giftstoffer, der kan ligge i ansigtet. Men altså der, hvor der står et på kortet, der tager man simpelthen med pilen, og jeg har lavet 3 pile. Hvis man har en højre pande, så kan man sikkert nå 5-6 streger, hvis man kan sige det sådan. Og man ser altså nedad mod øret. Og man gør det samme på modsat side, det er også samme
bevægelse. Og der bevæger man bare fra panden og ned mod øret. Og man vil opleve, at man bliver en lille smule rød, og det er fordi, man begynder at få den her chi, altså energien, livsenergien og blodet, begynder altså at strømme lidt mere. Og der, hvor der står to, der er så en pil, der kører opad, og den er myntet på, nogle af os har linjer her mellem øjenbrynene, og grunden til, at jeg kører den opad, det er, fordi der ligger et meget, det er et meget spirituelt område ved det tredje øje her, der ligger omkring to, og det vil vi jo gerne have en opløftet energi i. Vi vil gerne have, at det tredje øje føles åbent og vågent, og når man løfter opad, så har det en lidt mere vågnende effekt, en mere yang-effekt, end hvis man træk nedad. Og igen, vi vil jo gerne have, at energien går opad, så vores ansigt ikke hænger, og vi ser trætte og skuffet ud. Så den pil kører altså opad. Så hvis du går ned til brynet, der står tre, og det er samme på hver side, og der tager du fra den inderste kant af øjenbrynet, og trækker hele vejen op forbi brynet, og ned til slutpunktet, som er lige der, hvor dit øjenbryn slutter. Og der kan du sådan set tage så mange gange, du vil. Det her ikke, det er et meget sart område. Huden er meget sart og meget fin her. Så jeg vil nok tage en 10 gange. Og man kan altså gentage det her dagligt. Så gør du det samme på modsat side. Starter fra kanten af inderste øjenbryn. Og kører op langs brynkanten, brynbenet og ned til der, hvor dit øjenbryn slutter. Hvis du har et kort øjenbryn, der slutter midt på øjet, så fortsætter du, til du kan mærke, at brynbenet slutter. Så kan du gå over til den, der hedder 4, som er lige under øjet, og som kører der, hvor man typisk har de linjer, der hedder crow's feet, altså kravtær. Jeg kan egentlig godt lide de her linjer, fordi de symboliserer glæde. Det synes jeg er en dejlig ting, så jeg plejer godt at kunne lide at have lidt linjer her, men hvis man ikke er så vild med det, så kan man altså trække ud af. Hvis man går op i tindingen her, hvis man har en depression, kan det være rigtig fint at massere det her område omkring tindingen, fordi det er her, den ligesom viser sig i ansigtet. Mørke hultindinger viser, at man har en depression eller en form for nedtrykthed, lige er kommet ud af en depression eller er i en. Det vil være et rigtig fint sted at ligesom prøve at stimulere lidt. Så har vi den, der hedder 5. Den kører fra midt næse og hvad skal man sige, nej, øvre næse, undskyld, langs undersiden af øjet og ud mod øret, samme på hver side. Så har vi 6, den kører fra øvre næse og ned langs næsebenet på hver side. Og det, jeg godt kan lide ved den her, det er, at hele vores næseben symboliserer vores styrke, vores indre leder, vores kapacitet til at holde fast i noget, en beslutning, man har taget omkring hvad som helst, men en beslutning, man tager, og så holder man den beslutning, indtil den ting er gjort. Så der er sådan enormt meget styrke og power og vedholdenhed i den her. Og så den kan jeg rigtig godt lide, ligesom at tænke lidt over min egen vedholdenhed, mens jeg ligesom masserer ned langs hver side af næsebenet. Det er, næsebenet symboliserer også din rygsøjle, så der er nogle rigtig fine akupressurpunkter her, hvor du ligesom kan sådan trykke, mens du sådan kører ned, og ligesom mærke, hvor du er øm, og så eventuelt holde trykket der, hvis du er øm nogle steder på siden af næsen. Siden af næsen, linjer, der kører fra siden af næsen og ned, hvad skal man sige, mod undersiden af øjet, det er linjer, som viser, at man kan have svært i nogle situationer til at holde fast i ens mening, til at holde fast i den, man er. Dem har jeg selv. Hvad hedder det? Og der kan jeg godt lide at massere dem og ligesom fortælle ansigtet og linjerne, at jeg har jer, og jeg lytter til jer. Og det er 6'eren. 7'eren, den går så fra skal man sige, midt næs og ned forbi mave medianen her, og igen pilen peger ud mod øret, så der trækker vi og trækker vi og trækker vi, og her er huden lidt tykkere, så der kan man godt kører en 30-40 gange, vil jeg sige her, hvis det føles okay. Husk at trække vejret ned i maven, når du laver alle de her bevægelser. Husk at trække vejret ned i lænden, ned i maven, sådan så du ligesom også får noget bevægelse og noget energi i åndedrættet. Det vil også være med til at rense ud. 8'eren, det er bare en tak længere nede, og det er igen på begge sider. Så har du 9'eren, den starter fra midten og kører ud til siden, og igen fra den anden side.
starter i midten og kører ud til siden. Det er filtrumområdet, det er fertiliteten, det er kreativiteten, der ligger her, og det kan være rigtig fint der, hvor tallet 9 står. Enten at holde din Gua Sha-sten, hvis du har en Gua Sha-fisk, så kan du putte halen ind her i filtrum og holde den her. Det er et super fantastisk punkt det her, til at vække kreativiteten, til at vække fertiliteten, menstruationssmerter, men også hvis nogen er svimle, eller nogen besvimer, er det et fantastisk punkt, hvis nogen besvimer, kan man bore en negl ind her ret hårdt, og så vil det ligesom vække noget i dem. Så det vil jeg kun anbefale, hvis der er panik på færre. Men ellers er det et virkelig fantastisk punkt. Man kan mærke det allerede, når man sidder og holder, at der ligesom sker noget, der vågner noget inde i en på en eller anden måde. Der er noget, der ligesom bliver opløftet. Så det er et fuldstændig fantastisk punkt, det her. Og det kan man jo gøre, mens man sidder og ser fjernsyn eller noget andet. Godt. Nede under munden har vi så lidt samme pil som nieren. Den kører bare hernede, og nogle af os har det, der hedder en jinglinje, der kører her under hage, mellem mund og hage. Den skal jeg nok fortælle om en anden dag. Det er en meget interessant linje. Men jeg havde faktisk tænkt mig at lave en lille video til jer om, fordi den er der mange, der har. Men starter på midten her under, lige mellem hage og mund, og trækker pilen ud til den ene side og ud til den anden side. Og den er rigtig god, den her også, hvis du har linjerne, der kører fra mundvigen og nedad, som er skuffelseslinjer. Der vil den også gå ind og ligesom løfte lidt de her skuffelseslinjer, der kan køre fra yder mundvig og ned mod hagen. Så har du den, der hedder 10. Og der kan du igen bruge fingrene. Jeg elsker at bruge min Gua Sha fisk her, hvor jeg bruger halen, fordi så kan jeg ligesom putte min hage og kæben ind i selve hullet i fiskehalen, og så kan jeg køre op. Og det er genialt. Det er virkelig godt til kæbespændinger. Den er virkelig, virkelig dejlig at bruge, den her. Jeg har et gammelt ar, der ligger her, hvor jeg kan blive lidt følelsesløs under min venstre side af kæben. Og der går den altså virkelig ind og stimulerer mere liv omkring det her område. Så har vi 11'eren, og der er tre streger, der kører. Du kan køre så mange linjer, du ligesom føler, du er bred på din hals, men der kører du opad her, og du vil godt have, at hals, hvad skal man sige, huden, den vil du gerne gøre spændstig, så den kører vi ikke nedad, selvom der ligger lymfer lige her, så kører vi den opad og op mod øret eventuelt, sådan så du får retningen op til lymfesystemet omkring ørerne. Til gengæld har vi her ved kravbenet, lige indre kravben, hvor der står 12, hvor der er en blå prik, der kan du holde enten med fingeren eller din fisk, hvor du lige holder punktet her og trækker nogle dybe ind- og udåndinger ind i helt ned i maven og ud igen, mens du bare lige holder her i nogle sekunder. Og det vil altså gå ind og skabe ro og balance. Det er et fantastisk punkt til åndedrætsbesvær, til stress. Ja, virkelig, virkelig dejligt punkt. Det bliver helt roligt bare at sidde og trykke på det selv nu her. Her, hvor der står 12, er der nogle pile, der kører ud af, og der kan du køre ud af fra indre kravben og ud mod skulderen, og det samme gør du på modsatte side. Så har vi et punkt op ved, vi har altså punktet ved 12, som er et nyere punkt, hvor du kan holde enten fingeren, du kan holde en finger på hver side, samtidig en af gangen, hvad der ligesom føles rigtigt for dig. Og så der, hvor der står 3, har du også en blå prik, og det er et blærepunkt, og det er lige ved der, hvor brynet starter. Lige før brynet starter, hvis du sådan prøv at mærke godt efter, så kan du mærke, at der er sådan en lille hak imellem to knogler. Der er sådan en lille fordybning, og det er der punktet ligger, det blærepunkt. Så det er rigtig godt til ligesom at få væske til at hvad skal man sige, flyde bedre i kroppen, hvis man har væskeansamlinger. Men også generelt bare til at få energien til at flyde rigtig fint i ansigtet. Men det var altså det. Det var henholdsvis den ene og den anden side af kortet. Jeg håber, I fik lidt ud af det. Ellers er I velkommen til at skrive til mig, og så skal jeg selvfølgelig nok svare, hvis der er noget, man ligesom sidder inde med. Men som sagt, kortet kan man købe mig for en 10'er, hvis man har lyst til det. Ellers så kan man jo tage et screenshot af den her video, hvis det er muligt for en. Det er godt. Jeg håber, I har det godt, og jeg vil glæde mig til at høre fra jer. Held og lykke. Og
Rigtig dejlig eftermiddag.